Jeg har aldrig prøvet at holde Det er jo det, man bliver nødt til at søge. Ja. Der er ikke så stor problem med æderkopper. Nej, vi kan ikke lade det. De store udgaver med i Italien. Flot. Jeg kan bedst lide, hvis du sådan holder den op. Jamen, så hjælper du det bare lige med at holde sig lidt sammen. Dem der, de ligger om halsen på en. Så er det bare sådan om at... Eller kongeseng. Ja, det er meget rørende. Ja, den er meget aktiv. Den her, den er asiatisk, og Broa er sydamerikansk, eller hvordan er det? Mig, der er helt galt på den. Den er afrikansk. De kilder helt vildt meget. Boa, det er, det er Sydamerika, ikke? Ja. Det er også Asien. Også Asien, okay. Men der er også pytoner i Asien, eller? Ja. Jeg vil gerne huske varme.